Hej og velkommen til Gastrofon, og hej til dig, Morten. Velkommen. Vi skal lave julemad. Hvis ikke I allerede har opdaget det. Derfor så har jeg inviteret ingen ringere end Morten Bonneville. Du klarer dig fantastisk i Masterchef, og så vandt du lige Masterchef jul bagefter. Ja. Så tænker jeg, julemad, det må du kunne et eller andet med. Morten, vi skal lave lidt mad til en julefrokost. Ja. Ja. Det synes jeg egentlig lyder som en fremragende idé. Der er få folk, der er kede af julefrokost. Det er kun dagen efter, man er kede af en julefrokost. Ja. Ja. Og det er man kun kede af, hvis man får lidt drik. Jamen, jeg har taget lidt boblevand med. Tyske Riesling bobler. På Riesling. Ja. Riesling er en af mine absolutte favoritbrugere. Altså, så lige sige glædelig jul. Ja, glædelig jul. Glædelig jul, mand. Glædelig jul først. Så kører vi. Men et dejligt glas vin kan bruges til rigtig mange ting. Ja. Muligvis ikke til en kajsalat, men det forhindrer os ikke at drikke det, mens vi laver kajsalaten. Det er nemlig rigtigt. Start det helt traditionelt ud med at lave en kajsalat, så vi skal have en sillemad. Jeg har lavet en mayo. Jeg kører den på stavblender. Helt æg. Dijon, sennep, salt, peber. Så smed jeg karry ind i også. Og så lidt syltevand fra cornichonerne, som også skal i. Jeg synes, når man laver en mayo, så smid det, du vil have, det skal smage af. Smid det med i, inden du blender den, hvis det er hvidløg eller estragon eller et eller andet. Fordi der sker et eller andet, når det bliver blendet med. Det frigiver noget mere smag. Så skal vi have noget creme fraiche i. Løg. Fint hakket. Masser af cornichoner. Jeg er en kæmpe fan af cornichoner. Cornichoner er fantastisk. Det er bare godt til alt muligt. Ja. Kapers, en anden ting, jeg er kæmpe fan af. Gerne nogle syrlige æbler. Noget Belle de Boskop, Aroma, Pichon-æbler, hvis man kan få fat i det. Et eller andet i den. Jeg synes, de skal være syrlige, ikke til sådan en fed, tung ting. Ja. En af mine hofretter til en julefrokost, det er hønsesalat. Ja. Skal vi ikke lave det i dag, så? Pissegod idé. Jeg er vild med hønsesalat. Det er jeg. Og specielt på et juleforårsbord. Jeg har lige blandet tingene sammen her, og så... Nu skal I bare høre. For der sker det, at vi prepper nogle gange lidt i forvejen, og ordner nogle ting hjemmefra, og så siger jeg til Per i går, vil du ikke lige sørge for et par kogte æg? Et par smilende æg. Og det er jo meget, meget store smil, de har på de her æg. De griner nærmest. Per, han har sous-videt dem, fordi alle skal jo sous-vides, hvis det står til Per. Hvad fanden har du lavet, Per? 63 grader en time. Ja, ej, men prøv at se den her æggeblom her. Den er godt nok flot. Den smiler ikke. Holly hanging across the door. Nå, men skal vi ikke lige skål? Jo, det skal vi. Vi er jo på arbejde, jo. Det er jo det, vi er. Skål. Skål. Mm. Vi er færdige med kajsalaten. Vi skal lige have fisket en sild op. Hjemmebagt rugbrød. Det er sandsynligvis Pers kone, der har bagt. Nej, lige rugbrød er faktisk oftest mig, der laver det. Har du bagt det der? Ikke til citat, men ja. Det er mig. Stærkt. Hvor er du på brødfronten? Jeg køber det. Det er... Man må nok indse, at der er nogen, der har brugt relativt lang tid på at lære at lave nogle af de kager der. Ja. Og det er... Ja, det har jeg ikke. Lægger lige mærke til, at den er ikke i sådan en bakke, den her. Og det er fordi, der er ikke ret meget smør, der kommer i bakker. Og faktisk kun én slags smør, der kommer i bakker. Og alle de andre bakker, det er kun bakken, der er noget værd. Og igen, du kan bare købe nogle kondibøtter, hvis du gerne vil have plastik. Grab your stocking above the fire. Bells are rocking to the choir. Morten, vi skal have en lille sild. Den skal jeg ned og svømme i. Det skal den. Skål. Ah, det er stort. Jeg synes, det smager virkelig godt. Jamen, skal vi ikke sige 4,5 juleand? 4,5 juleand, det rører mig dybt. Jeg ligger selv på en 3,9 i dag. Lav den altid selv. Det er ikke særlig svært. Så, skål. Skål. Morten, det er din tur. Det er min tur? Ja. Hvad det betyder? Ja. Vi er på arbejde. Vi er på arbejde. Ja. Julefrokost for mig, det er hønsesalat. Jeg har altid været glad for hønsesalat. En kop høne, en kop kylling, men det er jo så ofte svære. Selvfølgelig en creme lavet på noget mayo, creme fraiche, Dijon sennep, citronsaft, citronskal. Der skal noget stegt bacon i, der skal nogle stegt champignon i. Så skal vi det her pyntet lidt af. Ja. Så lidt sylt,
Lidt syltet rødløg, lidt syltet bøgehatte. Jeg har snydt lidt hjemmefra, ja. Jeg har kogt en kylling, ja, som jeg selvfølgelig havde pelset for skin først. Så syltelage. Den kører på mortar. Til noget rødløg. Ja. Den må gerne komme på varm. Så kommer vi på nogle bøgehatte. Kan man spise dem over? Det kan man godt. Jeg tror, som man siger, med så mange svampe, der... Hvad er det, vi prøver? Skål. Det var hyggeligt at møde dig. Hvor fanden, mand. Det er da ikke en ordentlig fest, hvis vi ikke skal have svampe. Det er afsnit, det bliver udgivet in memory. Så tror jeg, der er rigeligt til. Sådan. Til vores lille anretning. Lad os få noget syltelage på dem her. Ja. Og det er en seriøs varm. Den har lige været på Mordor. Vi har engang brændt en isterning på. Vi skal bruge blusset igen. Vi skal bruge blusset igen, yes. Ja. Vi skal have stegt noget bacon. Når vi så har stegt det bacon, så skal vi have stegt svampene i baconfettet. Yes. Og så kan vi sætte gang i vores kyllingeskin, mens det står og steger. Snowflakes dancing in the street. Presents tied up with a string for you. Nå, jamen så er der lidt tid til os. Det er det samme. Du drikker hovedet. Det smager godt. Skål. Skål. Champignon, nu har vi noget baconfedt. Yes. I med dem. Så kan de lige få lov at stå og riste godt af. Og Morten, her inden vi gik i gang med at skyde, der havde vi også lige en snak om det her med mayo. Ja. Jeg havde lavet en mayo hjemme fra på stavblenderen. Og du har købt en. Jeg har købt en, ja. Og det har jeg... Kan man bare købe en billig ekstra mayo? Nej, ja, nej, det kan man godt. Ja, det skal man ikke. Det skal man ikke. Nej. Nej. Hvis du vil købe en mayo, køb en ordentlig mayo, der smager noget. Jeg siger ikke, det skal være den her. Jeg kan rigtig godt lide smagsprofilen i den her, fordi den smager egentlig relativt meget af senapen. Når vi nu står og skal lave sådan noget som det her til et julefrokostbord, det er heller ikke altid folk, de måske lige har overskud til at stå og skulle lave deres egen mayo. Og så er det egentlig, som du var inde på med din creme til din kajsalat, er ikke god til at stå med præcise mål. Altså, det smager jeg til hen ad vejen. Waking up on Christmas Day. Waking up on Christmas. Jeg tror, svampen er også ved at være der. Det ser meget godt ud, det der. Så kan vi lige få ryddet lidt op her imens, mens de lige køler lidt af. For de skal lige køle af. Hvis vi kommer dem i varmen nu, i sådan en mayonnaise, så går det helt igen. Morten. Thomas. Vi er på arbejde. Vi er på arbejde. Nu var vi i Rheingau før på vores Riesling Bobler. Så synes jeg, at vi skal prøve at tage en tur til Mosel nu. Sådan lidt mere klassisk Riesling. Jeg er også helt klart mest tør vin. Ja. Om sommeren kan jeg godt drikke en lidt sødere Riesling. Ishammerne kold ude på terrassen. Ja. Men generelt så både for rødvin og hvidvin skal de være sådan lidt til den tørre side. Helt klart. Helt klart. Men de formår at balancere det helt vildt flot i Tyskland. Det her med, at du har en sødme, men du har også så meget syre til stede, at den lander ikke i midten, men du får begge dele. Ja. Der er noget forhåbentlig sprødt kyllingskin ind i ovnen. Og så snart det lige har ligget på... Jeg er kommet herover på køkkenet og lige kan ligge og trække lidt. Så er vi mere eller mindre klar til at... Ja, fordi det er jo bare... Det er pynten, ja. Så... Jamen, så er den der. Der er jo simpelthen næsten en helt fin høn der. Morten, der er din dressing. Der er en dressing. Og ja, det er sparsnitter, fordi det er ikke sæson, når vi snakker jul. Havde du stået og skulle lave hønsesalaten her midt på sommeren, frisk hvide asparges, eller for den sags skyld grønne asparges, du selv lige havde dampet lige af eller noget der først. Ja. Morgen, det ser fandme godt ud, det der. Jamen, det var godt. Skal vi... Ja, jeg synes, du skal have lov at smage på det. Se om du kan få lidt af det hele med. Ja.
Ja, det bliver ikke elegant, det kan jeg allerede mærke nu. Ej, jeg vil ønske, der var noget til dig også, Anders. Det er en stor oplevelse, det her. Det smager satme godt. Den får 4,2, 4,3. Den er virkelig sprød. Det er så lækkert. Og jeg er vild med alt det der Dijon og det revet citronskal. Altså 4,2. Okay. Og så, fordi jeg ved, jeg kan faktisk gøre det her bedre, hvor jeg kan smage ordentligt. Det er generøst selv med sådan en corona at give den 4-2, og alligevel så smager det kraftedeme godt. Men det synes jeg også, det gør. Morten, tusind tak, fordi du smider en ny ret på vores julefrokostbord her. Jamen, det var slet da. Den tror jeg, den bliver en vinder. Og tak, fordi du kom på besøg. Tak for mad. Tak for vin. Tak for alt. Selv tak. Og glædelig jul. Glædelig jul. Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore. It's so